Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ni barunya bedanya pelemah Aceh bangsa dari di Seban Kalon. Dua nak kan jangan. Dia kejap ke dah benda. Waktu Ibrahim lah pak. Ya hampir anda kembali kayaknya memang dari. Banyak deh. Taman Pak Raja ha. Taman. Det er så flot. Tak. Hvad er det? Når vi skal bryllup, så skal vi bruge sådan. Fra Sumatra? Så det hopper, men det er 2 kilo. Det er for så. Det er tung. Er det derfor jeg ligger der. Den er virkelig Det er flot. nationalt. Ja. Er det håndbroderet? Ja, det er håndbud. Er det rigtigt? Wow. Men nu måske det kan lave. Ja, på maskinen. Ja. I gang med det. Der sad man. Ligesom for eksempel, jeg viste dig den der. Der står så en salat. Det er håndlavet den der. Jeg tager 1 eller 2 det på en stuk. Ja, fantastisk. Ja. Det er så god en idé, det der. Er det virkelig en god idé at holde sådan en festival? Ja. Vi kan fortælle, hvor vi kommer fra. Og også det med mad, fordi jeg talte med min kusine her i morges, hun bor nede i Aarhus. Hun fortalte, at Aarhus Kommune på et tidspunkt havde lavet en madklub. Forstået på den måde, at så så det ind, og der stod på maden, så kom man, og så fortalte de om en mad. Det var også, og næste gang, så kunne det være for Sumatra. Det er jo en god idé. Det er en rigtig god idé. Tak. Jeg skal lige have taget et billede. Assalamu alaikum. Nej, hvor er det godt. Hvad er det? Hvor er det her? Det er en godt. Kører sammen. Gak menan harakan saudara karena lun pi suah lun bantu lun peterang baca meja dekat. Jadi lun top leftnya kan karena lun hanagala lun pelumah, tapi karena lun suah lun dong di dalamnya untuk lun turi, untuk lun pegahaba dengan
dan juga susu-susu dengan jamin-jamin yang dekat. Terima kasih. Lu hati kalam ile. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Perfect. Thank you. Welcome. Agak benar. Terima kasih. Assalamualaikum.